Hej derude, og velkommen til endnu en video i seriepanelet bedømmer. Vi er nået til den femte video i rækken, hvor at vi fire og nogle andre bedømmer alle sangene til årets Danske Melodi Grand Prix. Og det er som sædvanligt Simon og Daniel fra Good Evening Europe, og det er Zacharias og mig, som er fra Melodi Grand Prix Fans.dk, den danske Melodi Grand Prix Fanklub. Som sagt, så sidder der også nogle andre. Vi er 13 i det hele. De andre har givet karakter. Vi kommer også med nogle kommentarer hver for sig. En vurdering af alle sangene og nogle point. Og den sang, som vi skal tale om og give point i dag, det er sangen Human, som bliver sunget af Mariah Leber. Den har hun skrevet selv sammen med Jeep One og Nermin Haram Basic, som jo begge to er kendte sangskrivere i Grand Prix sammenhæng. Og hun beskriver sig selv som en tidligere hardcore punker med rødder i Jehovas vidner og islam. Ja, det er noget af en blanding, vi har der. Hun har masser af scenerfaring, men har til synes ikke rigtig udgivet noget før den her sang. Så det bliver spændende at se, hvordan det er med den. Lad os se en lille smule af Human. Ja, sådan lyder den, og vi skal høre lidt om, hvad I tænker om den, så jeg tror, vi starter med Zacharias. Jamen, da jeg hørte den først, i hvert fald de første få sekunder, så synes jeg faktisk, det er en udmærket begyndelse, og den første strofe kan jeg egentlig også godt lide. Men så kommer omkvædet, og det er ganske forfærdeligt, og til sidst har man jo hørt den der ene linje, We are only human, til dommedag nærmest. Jeg synes virkelig, det er træls, og jeg har ikke behov for at høre den igen overhovedet. Du har ikke behov for at høre den igen. Hvad med dig, Daniel? Kan du høre den flere gange? Ja, det kan jeg. Altså, det er jo sådan en sang, hvor at når du har hørt den en gang, så føles det lidt som om du har hørt den flere gange, fordi den er så repetitiv. Og altså, da vi sad og hørte dem igennem herhjemme, min kone og jeg, min kone, hun udbrød også bare med det samme. Den der sang der, den kommer du simpelthen ikke til at sige ret meget pænt om. Og jeg har nogle sange, som jeg kan lide mindre, men den her, den lander altså også et pænt stykke under middel for mit vedkommende. Daniel, han gør pænt, som konen siger. Simon, du har ikke nogen kone, så hvad siger du selv? Ja, jeg har åbenbart min egen selvstændige mening. Ej, spøj til side. Jeg er jo lidt på linje med det, I andre også siger, fordi selvom det her er årets Chief One-bidrag, og man derfor ikke skal dømme den ud, for det skal man jo ikke, når det er Chief One, så kan jeg simpelthen ikke se den her blande sig på nogen måde. Jeg kan egentlig godt lide hendes stemme, og sangen starter også fint, men den igen, ligesom nogle af de andre, vi har talt om, den stopper med at være interessant alt for hurtigt, og den skal altså gøre indtryk i 3 minutter. Det er ikke så godt, når en sang holder op med at gøre indtryk allerede efter måske det halve. Det er også en baggrundssang på en eller anden måde, så ej, jeg tror ikke på det. Det gør bookmakerne jo øvrigt heller ikke. De har den jo som en af bundplaceringerne, hvor den altså er røget ned efter at være startet på en, mener det var en 4. plads på de første års. Så ej, jeg har ikke særlig stor tiltro til den her, det må jeg indrømme. Og det har jeg i virkeligheden heller ikke. Altså jeg synes, ligesom du siger, Simon, at der er noget spændende og noget dragende ved hendes stemme, sådan set, og jeg synes, der bliver slået en god tone an, men det er meget hurtigt overstået, det her. Det må man altså sige, og så bliver det netop videre, det gentagelse på gentagelse. Og 3 minutter er ikke særlig lang tid, men hvis ikke engang man kan holde den i 3 minutter, ja, så er det ikke så godt. Så med de ting sagt, jamen, så skal vi jo have givet nogle point, og starter samme rækkefølge. Zacharias, hvad? Det bliver 4 fine point. 4 fine point, og Daniel? Jeg giver 6 point. Og Simon? 4. 4 point. Og jeg har også givet 6 point, så 2 gange 4, 2 gange 6. For os af, og lagt sammen med de sidste 9 gange point, som I kan se på skærmen, ja, så er der i alt 56 point til Mariah Leber. I morgen, ja, så er vi nået til den 6. video, selvfølgelig, når det var den 5. i dag, og der taler vi så om en ny sang i rækken af sange til årets Melodi Grand Prix. Så indtil da, så har det godt derude.